Hej YouTube, i dag der sidder vi på Ice Killer. Hey. Hey. Og vi sidder og spiller basebuilder inde på Counter-Strike Condition Zero. Ja. Så Som vi man nok kan se her, det her det er Martin, han er zombie. Og Daniel, han er død. På grund af, han er altid død. Jeg er aldrig død. Altid. Og det her det er min. Hvor ham der Jakob? Og lige gå ind i, som kan se scorerne, så kan I se. Ja. Jeg er aldrig død. Det her det er min base, som jeg selv har bygget. Og det her det er Daniels base, som jeg har bygget til ham. Jeg kan godt lide, du skal have æren for alt, når det er mig, der bygger det hele. Ej, kom nu, Shadow. Jeg flipper fandme ud på dem her, dem der blokker hele tiden. Kom nu. De må sgu da ikke være tro i basen, må de? Nej. Men der er ikke Ja, nej! Hvad? så luksus. Hvis vi taber, så dør jeg. Du sagde jo, du aldrig døde. Nej, jeg kom lige til at reset min score. Fuck mig. Aha. Lad nu fucking være. Jeg har lagt mærke, har du lagt mærke til alle de der zombier der bare totalt... Nej, kom nu, Shadow. Se tiden. Hvorfor har han vores navn? Sådan jeg ikke hedder Shadow, men du ved. Du hedder Sytex, og jeg hedder Sumis Bako. Hvem er egentlig CO-leder af vores klan? Mig. Det her, det er Daniels Steam. Jeg viser lige hurtigt i alle jeres Steam. Shadow, skynd dig. Tiden. Og som I kan se, han er væk. Bandet. Er det? Ja. Nå, jeg er på... Ja, det er jeg kun på CSS. Det er jo. Men jeg har også en anden profil, kan du godt lige vise den? Hallo Daniel, vil du vide noget lol? Hvad? Her i går eller sådan noget, så stod der lige pludselig, at jeg var bandet for ingenting. Inde på hvad? CSS. Shadow, du. Så er du whackbanner. Ja, jeg er webbandet der nu. Jeg ved ikke, hvad fanden jeg har gjort. Hvad fuck skal du Shadow, du er så kedelig. Du er så langsom. Du kan ikke give noget at spille. Okay, det er runde 14 ud af 6. Ja. Ej, jeg har lyst til at this. Daniel, bygger du lige hurtigt en base? Se YouTube, det er mig, der bygger alle baser. Ej, nu skal jeg lige se. Nu bygger jeg lige hurtigt en base. Prøv. Færdig. Spændende base. Lige, nu er der jo ingen admin sådan, så jeg kan bygge den der, hvor jeg bare kan knife mit hoved. Daniel, kan man sagtens se mit hoved? Du må ikke kunne hoppe, så kan man se dit hoved. Kan man knife mit hoved? Ja. Jeg vil bare sige, at det er meget smart. Daniel, hvad fanden skal det der til for? At hjælper dig. Nå ja, vi har også lidt baggrundsmusik. Og det skal man have. Ja. Ellers så er man dårlig til CS. Nej, hvad fuck laver du? Men skal det ikke være her for helvede? Nej, Nå, vi må ikke bande. Nemlig. du Vi fik ved jo mig ikke, om- til det, Daniel. Det er bare Jeg ikke vil okay. altid give Daniel skylden. Det må godt Daniel være. skal bare have skylden for alt. Når man hedder Daniel, så får man skylden for alt. Sådan er det. Det er vores skyld, det er Daniels skyld. Så YouTube, like lige, hvis det er mig, der ikke skal have skylden. Like, hvis det er Leon. Eller Martin. Mit rigtige navn, det er Thor, men altså... Man Han kalder skal mig for have Leon. Ja. På grund af, det var det allerførste, jeg hedder vores Steam. Da vi, det mig og Daniel mødtes for cirka 3-4 år siden. Ja. Ja. Og Martin, ham har vi næsten lige mødt. Ja. Han er bare sådan en ny faggot. Ja. Ja. Så siger du ja. Så siger du sådan, ja. Mads, Martin, du har lige sagt ja til, at du er sådan en ny faggot. Mhm. Men lidt det passer måske også. Ja, måske. Daniel, hvordan fanden vil du have, at man skal komme ind? Man er ikke kommet ind i vores base. Jo, det er nemt nok. Det finder jeg nok ud af. I skal nok skynde jer over jeres base, Daniel. Det er så dør I. Daniel? Daniel? Ja! Daniel! Lad mig gå ind! Er den imbo? Nej, jeg kan ikke jeres hoved. Daniel, hvad fanden skal det der til for? Okay, jeg kan ikke nå det. Skynd op i din base, Daniel. Don't kill me! Don't kill me! Okay, jeg går op og blokker Daniel. I'm not good at die this time.
Okay, du er inde. Okay, godt. Jeg slår ikke dig ihjel først, Daniel. Det er synd for dig. Hvorfor nakker du så ikke mig? Eller bruger på at nakke mig? Du er smart. Du er højere klikker. Det er mig, der har bygget hans base en gang til. Og YouTube. Jeg er lækker. Vi kan ses. Og Daniel, han er fittepæk. Har jeg det? Du er lillepæk. Daniel. Satan, min fod der er dernede. Lol, jeg tror Never Chaco, det er J-Hop. Hvem? Jeg tror, det er Nevernight. Ja, det var også det, jeg mente. Hvorfor svarer jeg lige nær mig? Nej, gå nu væk. Går bare alene i min base. Så bare nak mig, jeg står alligevel FK lige nu. Nej, det er synd at nakke FK'er. Men det er fordi, jeg lige hurtigt skulle skrive. Så nakker jeg dig. Prøv at få nakke dig alligevel. Min hemmelige base. It's too OP. Bullseye, han er fucker i easy, men han er Der er ingen, der siger noget om min base. Nej, det er fordi du højre klikker. Se der! Bare vent til job, når han kommer ind. Han kommer ikke ind. Nej, jeg ved det, han venter spiller her. Var det ikke Zedem eller hvem? Men bare vent til folk de rusher dig. Kom nu Jason, vi kan godt tage ham. Og så bare rushe. Eller sko med kom. Nej, gå nu væk, hvem det der freak healer mig. Det må være Daniel. Nej, det er din gang. Jeg har nemlig kun shotgun. Doll Black P eller Never Charge med Black P. Det der hoved, der det så jeg. Fuck, du hacker. Fuck, Nej. du hacker. Fuck, du hacker. Undskyld, Jeg troede, må du sagde, man ikke må bande. Undskyld, men hold kæft. Hold munden, du hacker, mand. Det er da ulækkert, det der, mand. Du er virkelig ulækker. Sko med kom så. Skynd dig. Rush ham. Han er ikke dansker. Det siger vi bare, han er. Er jeg ikke den sidste tilbage? Jo. Jo. Og det er sådan, jeg har næsten bygget hele din base, så jeg kan logge det. Når jeg er YouTube, jeg er VIP, som I kan se. Det er mig lige at skrive smiley. Så jeg kan logge de baser, jeg selv har lavet og alt det. Kom nu, hvis du bare rush ham. Shadow, du skal bare blive ved med at så gå lige ud over til højre. Hvis du rush ham, så kan det nemt. Der er en, der kommer igennem din base. Det vil du godt, ikke? Seriøst? Sådan der. Kan du sgu ikke begge to være i den der base der? Jo, så lok den lige. Ja, men der skal være 2 ord der. Ja, det er der også. Det skal jeg nok sørge for, der bliver. Rush, Shadow, kom vi rusher. Du går først. Hvad så? Nå, basen er altså ikke inde på, den er på. Vi rusher. Kom så, vi løber bare ind. Kom så. Nu. Det fede med det hele, han gik slet ikke ind. Han er noobet. Der kommer en nu. Kan du ikke lade mig komme ind? Nej. Du tør ikke. Nemlig på grund af Tøse, snakker dreng. nummer. Nemlig. Jeg er bange for, at jeg kommer til at lave en anden fejl, så jeg dør. All rush. All. Ja, Der kommer en. Der kommer en. Der kommer en mere. gå nu væk. Get owned! Det her, det hjælper virkelig på din rank, Leon. Det ved du godt, ikke? Hvad rang ligger jeg på? Det ved jeg ikke. Ej, kold lad nu være. Han fik mig! Rigtigt, så er det der forbindt, hvis du nakker os herunder. Fordi der er en port deroppe, hvor du nej. Det er du koldt på, du. Kold på det. Sådan. Kom nu, Daniel. Hæb på mig. No. Go, Leon. Go, Leon. Go, Leon. Hvorfor? Og så Jason, vi rusher bare.
Fuldstændig. Daniel! Daniel! Ja! Kom nu! 5, 4. Nej, Hvor er det Tom, tid? er det nu værd? Ja! Sådan! Daniel! Daniel, vi er de bedste. Fuck, du rippede der. Det bygger vi igen. Jeg har CT. Det er os! Vi bygger som første, gør vi ikke? Jo. Hvor er du henne? Hallo, du bygger den, okay? Bare find mig. Du bygger den på grund af, så kan du lige lokke den inden til når runden den starter, på grund af, at der er helt sikkert nogen, der vil prøve at nakke den. Jamen, jeg kan ikke logge før de sidste 20 sekunder. Så er jeg tilbage. Min lillebror er Jeg hader, når det der sker. Så skal man bare gå herop. Så kan man. Nej, slip. Hvorfor skal man være op i selve luften? Kan man godt gå under den? Nej, der skal lidt længere op. Der. Nej. Jo. Nej, lidt op. Jeg skal nok teste. Lidt mere. Jo, der. Bare stop. Og man kan sagtens se hovedet mere. Godt. Martin, stop med hvad? med at optage. Hvorfor det? Fordi Hvorfor laver vi den ikke bare en time? Fordi min lillebror står og banker på min dør lige nu, og det er lidt irriterende, hvis han kommer ind. Så kan du bare slå din mic fra. Okay. Det skal være en stor base. Nej, det her det er fint. Sådan, nu er det fint. Hvis du begynder at lave det udenom. Altså det her. Nej, lad være. Ja. Jeg bygger bare væk. Det må jeg vel gerne, ikke? Det er også det, du skal lave. Pas på. Okay, den der væggen er altså ikke lige... Nej, det er på grund af, at ellers kan man komme ind her. Sådan derude ved sin lillebror. Hallo, kom lige ind og luk hele basen. Det kan jeg ikke. Men der er ikke gået 20 sekunder. Se, jeg vidste det. Se, skynd dig! Kom ind! Nej! Jeg nåede det jo nok ikke. Bare gå ned under, skynd dig. Hey, nåede du det? Okay, vi skal ikke gå helt tilbage. Havde du stået nede, så kig lige om der kommer nogen. Okay, jeg kigger ned. Det gør jeg også. Men der er jo en, der skal stå op, så han kan knife. Jamen, du skal bare være klar. Okay, Gå op, jeg gå går op. op, jeg går op. Okay, der kommer en i min side. Jeg har gjort sådan, det er 2 sider. Det er meget godt. Der kommer en. Eller, han prøver at komme ind. Din side kan jeg mærke. Er du sikker? Du lukker den bagefter, okay? Jeg lukker alt det, jeg kan lukke. Owned. Kæft, hvor jeg går til sniper. Lad os nok lade være med at free kill. Jeg er free killer. Er du klar? Der kommer din side. Og min side. Nope, det er kun... Jo. Det er mega fedt, vi kan sætte dem stok. Oh shit. Healer du lige? Jeg havde ikke brug for liv, umiddelbart. Jeg fik umiddelbart bare gratis liv.
Plus en gratis granat. Du får hele tiden gratis granater. Okay, nu gør jeg ikke mere. Så er der disco. Wop, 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 wop. Så er der disco. Jeg headshotter hver gang. Der kommer din tid, din tid. Det er en godt. Men i næste runde kan du så bare lukke den lige fra starten. Hvad? Hvorfor ikke? Fordi jeg kan beholde den lukket. Så gør det. Luk alt det du kan nu. Jeg skal nok Jeg kan ikke lukke endnu. Hvorfor ikke? Først når der er 20 sekunder af runden. Når du kommer ind i min Din tid er for 11. Jeg one-hitter ham lige hovedet. Fuck off it. Det står der FK. FK står for free kill 1. Der kommer 2 over min tid. Hey, lever du? Der kommer ind i min tid. Og de tør ikke at gå herhen. Men det bliver vi jo bare nødt til at vente, Daniel. Det er godt free kill, det her. Der kommer ind i din side. Nope, det gjorde der ikke alligevel. Nu kommer der ind i min side. Ja. Nej, han gider bare ikke komme ind, han gider ikke. Altså. Fuck, jeg overvejer, hvor du at rippe det hele. Hvis du kunne. Det kan jeg. Ikke en skid. Det kan jeg. Der kommer en i din side. Ikke alligevel. Jeg elsker free killing. Og hvis I undrer, hvad sangen hedder, så er det her. Nej, IP kommer bare i beskrivelsen. Også IP til den her server, men listen for YouTube-sangen på den her sang, den kommer. Og det er ikke en IP. Nej. IP'en til den her server kommer også nemlig. Jeg troede lige, du kunne knife mig, hva'? Jeg elsker den sang, der er her lige nu. Jeg har Timber lige nu. Den har jeg været forbi flere gange nu. Jeg er helt tilbage. Det har jeg også lige gjort. Gay. Noob, noob, noob. Det er da dig, der hedder gay, dit navn. Hvordan kan vi så være gay? Det er sådan, det er Nå, det er første runde. Vi må gerne free kill. Daniel, pas på. Daniel, du kan ikke gribe dem alle sammen. Se, hvad var det, jeg sagde? Det var Martin, han brugte aimbot. Ja, tror du selv, det der vil virke? Højre klik for helvede. Ja, vi vinder. Lokker du? Lok. Alt det bokker for mig. Skynd dig! Lok alt det du kan, lok alt. Kan du ikke lokke mere? Jeg kan ikke lokke mere. You're got to be shitting me. Fuck, jeg kunne også lokke alt det under. Okay, du bygger banen. Du kaster kun bloks hen til mig. Okay, prøv at se, jeg gør lige noget smart. Jeg bygger vores force shield her. Hvad fuck skal vi bruge et force shield til? Det gør sådan, så de ikke kan smadre vores base. Du skal jo ikke tage det! Jo, for... Okay, nu spammer Martin også. Martin! Det gider jeg ikke have, du skal skrive der. Det er nasty, fat det. Hvad skriver han? Han skriver nasty items. Jeg ved fandme ikke, hvad han skriver. Jeg gør sådan, så ingen kan smadre vores base. Og jeg gør så der kun er én vej ind. Han skriver fix. Fix det Felix.
Der skulle nok også være en indgang, ikke? Og din bums. Det er der herovre, din bums. Men den skal være lige der. Vi fjerner det bare lige, når tiden er ved at gå. Men du kan jo smadre space, din tumpe. Det kan du jo også alligevel. Nej, ikke når vi har bygget Kan sådan du her. lige sætte det, så jeg kan få ting, eller hvad? No. Sådan havde jeg ikke tænkt over det. Nu burde vores base være næsten helt sikker for creep. Det er ikke Minecraft, vi spiller. Er du sikker? Nej, det tror jeg altså. Jeg tror Martin, han er sur på os. Tror du? Ja. Se, hvad han har spammet chatten med. Nej. Han har fucking blokket mig! Hallo Jason, vil du gerne lige hurtigt komme ind og nakke en? Det er never charge. Martin, nak ham lige. Nak lige ham der never charge. Ikke nak mig, bare nak never charge. Er du klar? Nak ham. Don't come in my base, dumb bitch. Jeg hader, når folk går ind i min fucking base. Jeg kan stadig lukke det meste af det. Du kan lukke hele basen. Undtagen lige for den der er lige midt det hele. Den kan du ikke lukke. Du kan lukke alt i basen. Jeg har nemlig ikke rørt noget af det. Nå fedt. Alle står af, når de er på vej over ved en anden base. Du bliver nok nødt til at vente i lidt tid, Daniel. Men det går jo bare sådan, så vi vinder. Skal jeg se, om der kommer? Jeg siger, hvis der kommer nogen. Men du våger på at gå ud. Nå, jeg har lige ellers lige spurgt ham, hvordan han kan overdøve. Ej, han er ikke særlig god, det tror jeg ikke. Han har bygget en ikke verdens bedste base. Det må jeg altså ærligt indrømme. Der er nogen... Hold den her skal jeg høre. Ej, han har jo ikke bygget verdens bedste base. Sig til, hvis der kommer nogen over med mig. Altså, han skal lige høre det over nagt monster. Så, Daniel. Hvor lang tid skal den her YouTube-video lige vare? Den har i hvert fald varet 23 minutter cirka. Skal vi ikke også gå ind og spille lidt Minecraft lidt også lige om lidt? Kan vi sagtens. Fix det, Felix. Fix det, Felix. Hallo, fix det, Felix. Kig, Hey, der er nogen, der på vej ind. Eller de bruger i hvert fald en akter. Lol, har du også lige det der for din mor? jeg kan ikke komme op. Daniel? Sig ikke, at du lige døde. Jeg døde. Jeg døde ikke. Så det er meget... Det er ikke så sikkert. Daniel! De bygger impro-smarte. Jeg er ligeglad for alt, men... Jeg er ikke bare vild. Jo.
Alle andre bygger ind på. Det er for ban. Selvfølgelig, nu bygger Shadow den. Gør lige for admin ind. Ja, for adminen. Hvad? Ja, for adminen. Han bygger den 100%. Martin, du må ikke bygge den der base, vi får adminen nu. Ja, jeg bygger den heller ikke. Jeg bygger den normale base. Hvem er det så, der bygger den? Spørg mig. Kan du ikke lige se, hvem der bygger den? Han er cirka i midten af hele banen. Der. Det er Shadow. Okay. Jeg har lige fået Lasse ind. Han stoler nok lidt mere på os, end på dem. Lasse han stoler meget på mig. Også fordi jeg giver mega mange penge. Lån. Jeg kan også huske dengang, hvor jeg havde mange penge. Der gav jeg også Lasse en masse. Og der gav du også mig penge. Og det har jeg i hvert fald betalt tilbage. Ja, med stort. Men jeg gav dig altså også mange penge dengang. Dengang var Det var måske 10 millioner. Hallo Daniel, jeg har engang ikke brugt halvdelen af de penge, du har givet mig endnu. Køber du ikke superkort hver rundt? Jo. Og speed nogle gange. Men jeg gør det ikke hele tiden. Jeg køber alt hver rundt. Jeg køber aldrig spise. Og speed det hjælper mig. Ja, men det koster også bare mange flere penge. Det er også det kunne jeg godt bruge i jeres space. Men hallo, vi går lige om lidt den og spiller noget Minecraft i 20 minutter. Og så synes jeg videoen den stopper, fordi så var den i 40 minutter. Det du sagde der giver ingen mening. Ja. Når klokken slår 30, den er cirka 27 minutter lang nu. Så når den er 30 på videoen her, så skal vi ind og spille Minecraft. Og så spiller vi en halv time. Ja. Godt, det er dig, der skal uploade. Hvorfor? Det tager ikke så lang tid. Det sagde du ikke om den sidste video, du lavede. Ej, hvor jeg heldig, min base er ikke blevet destroyet. Jeg kan se alle de baser, der er blevet destroyet. Der er der en. Løb ind, jeg løber lige efter dig. Skolemager. Er din base blevet destroyet? Jason, din base er også blevet destroyet. Hallo Shadow, du ved godt, at vi får admin eller får dig bandet. Jeg skal da under nu. Kom så, monster. Kæft, jeres base er lort. Alle baser, det er handicappet. LOL. Kill ham. Skal jeg kræfte med dig? Hallo, han er sådan space ligesom. Ikke min skyld. Godt på det. Nej. Du er bare gået ned i den der kant der. Og prøv at se her. Jeg går ned her, og så går jeg op igen, og så er det cutport. Der er cutport 2. Nej. Jo. Hvad med ved jer? Der var der over cutport 5. Ja. Yeah. Nej, der var ikke cutpot. Der kan ikke være cutpot i. På grund af, at I var slet ikke ved porten. Jo, porten, det var den, hvor man løber ind. Porten, det var den allerbæreste. Ja, men så er det også cutport. Nej, vi nakkede jer inde. Vi nakkede jer inde i vores base. Det er før vi kom hen til porten. Hvis man nakker nogen uden for en port, så Nej, vores porten, det var der, hvor man lige så snart man gik ind. ja, men du har outcoppet også mig op til flere gange. Ja, det må man også gerne. Jeg må ikke nakke mig, ikke nakke mig, ikke Ja, nakke så er det ligesom cutport. Nak ham da ind. mig. Det gør jeg da også. Ikke Jeg Desmo. nakker dig jo ikke, det. Desmo er sådan en wallhacker. Ikke nakke mig, ikke nakke mig, ikke nakke mig. Hallo, i det der spil, der, hvor vi spillede, hvor I sagde, at jeg havde wallhack, der havde Desmo mega meget wallhack. Never charge. Han skudte en eller anden lige i ansigtet. Så sagde han ikke no kill. Nej, jeg sagde nu kill. Han skudte mig flere gange igennem muren. Headshot. Men Daniel, hvis vi skal tage alle de gange, hvor I har cutpottet eller free-killet, så er det, jeg har gjort ingenting. Vi free-killede sgu da ikke skid. Jo. Det var første runde. Ja, men jeg må så ikke skyde med folk. Og Blues, I var inde i vores base.
Jamen, nej, vi stod udenfor. Nej. Jo, Nej. jo. Nej. Undskyld Martin, men jeg har fundet bug i din base. Ja, her bag. Men man kan ikke ramme dig. Du er heldig. Åh, du tror det? Fuck man, jeg kan ikke koncentrere mig i at spille TS, fordi jeg tænker. På hvad dog? En Det kær. ved Martin. Ja. Hvad for noget? Er hun virkelig så lækker? Lord. Owned. Oh, ja. just got owned. Du er ikke engang oven til dig. Du kan ikke slå mig ihjel, hvis du skulle gå ind i det. Daniel, hvilken base bygger vi? Daniel, hvorfor hoppede du egentlig ned dengang? Hvornår? Ja, i den sidste base. Og I bygger ikke den base igen. Nej, jeg bygger ikke. Og jeg bygger alene. Jeg destroyer alle baser så. Ikke min. Nej, men alle andres. Og så bygger jeg mig selv ind på. Nej, Jo, det er en god idé. det er en rigtig god idé. Nej. Jo. Du må gerne destroy alle baser, men det er en dårlig idé, du bygger ind på. Nej. Jeg ved ikke, om de kan ødelægge din også, og så ødelægger de også Daniels spil, og de destroyer andre. Og så ender det med, at de taber. Der er større chance for, at Daniel får flere kills, men der er også større chance for, at I taber. Selvom jeg siger ikke, at Daniel kører hurtigt. Det var faktisk det, du hentede til. Nej, men jeg hentyder bare til, at der er lidt større chance for, at alle de rusher dig. Og så til sidst, så dør du nok. Fordi at der er mange flere, der rusher dig fra start af. Så på en eller anden side, på et eller andet tidspunkt, så vil du leve. Ikke mig. Og ja, Martin, hun er virkelig så pisse lækker. Har du billeder af hende? Hun har Facebook. Jeg er ikke den på Facebook. Og jeg downloadede lige Facebook inden lidt. Og min far lige ringer 2 gange. Jeg bygger en mega god base nu. Har du? Det er faktisk meget god. Må jeg gerne komme og tjekke? Ja, Okay, jeg skal bare lige hurtigt være færdig med en. bliver fuck nu. Det skal bare lige være, så man ikke kan knife der. Eller her. Prøv at komme ind og se den, er den ikke mega god? Jeg har bygget ikke verdens pæneste base. Det er sådan en stor en. Okay, hvor er den henne? Den er i midten af alt. Langt fremad. Kan du se den? Ja. Er den ikke med? Er den ikke lidt god? Du må indrømme, den er god. Nej. Du har lige destroyet min base. For din base. For din base. Shop. No gravity. Cool. No kill, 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 no kill. No kill! Fucking bitch! Go get it live, you fucking idiot! I hope you die, you fucking bitch! I hope you die, you catch, fucking idiot! Daniel, vil jeres base destroyed? Ja, det bliver min. Destroy my ass. Hallo, læs en eller anden øl af min fucking base, så jeg fikset den. Det Jeg og... nåede engang at komme ind i min fucking base. Og så er der den fucking irriterende lille pergon med navnet Alexander, der nakkede mig. Det var ikke vibe mig, så jeg kom ind i min base. Jeg nåede engang at komme ind i min base, fordi min base blev ødelagt. Min base blev også ødelagt. Lasse! Daniel er en tøs dreng. Daniel han elsker tissemand. Hold kæft! Hvem har du destroyed din base? Det var en eller anden pik. Jeg skal bare en skid. Bror, sådan er han. Når man er Lasse, så behøver man ikke at gøre noget. Det synes han. Lasse! Hey, vi skal ind og spille Minecraft for 5 minutter siden. Hallo, han er ikke sound.
Han er ikke sounds. Daniel, han er ikke sounds på det nu. Daniel! What? Hvad fanden var det? Det var mig. Hvad ikke noget, der sagde? Nej, det er sådan agtigt. Sådan... Ja. Kør over ved mig. Tak, Lasse. Endelig en ordentlig admin. Hvad er det? Jeg løber revive. LOL, Monster Space. Hallo, jeg skal sgu da også revives. Hallo, Lasse. Det samme skete med Sytex. Det skete der faktisk for alle. Okay, er du klar, Daniel? Okay, og det er go. Oh shit, min mor ringer. Tusind. Dejligt. Og en lille mor til Eliane. Jeg filmer til YouTube. Hvorfor er der så mange, der skal fuck for det? Ja, hej. Det er fandme CFG. Jeg spørger, når du kommer ind. Jeg er lige ved at tage, okay? Ja. Og så går jeg lige ind og ser, om der er min server er kommet op. Okay. Og YouTube, Har du ja. YouTube? Nej. Nå, okay, men... Og YouTube, vi har en klan, SO, og vi får Minecraft server så. Var det ikke sådan, at vi godt må join den? Jo, I må rigtig gerne join. Det vil kun hjælpe os. Det var ikke tænkt mig, hvad for en mission du skulle være. Daniel, vi skal ellers spille Minecraft. Ja, vi er på vej. Min rank, den var før på 500, nu er den på 328. Hvor sindssygt. YouTube. Og så er der nogle af, vi har igen. Hvorfor pausede du? Men på grund af, den var det ikke gad at aktivere, så den var inde i mit CSS, den der FPS der. Nå, er der en, der finder en bil? Nej, jeg er dårlig Fik sådan nogle hack, der er der Tissemanden Bob. Det om hvad? Tissemanden Bob, han lyder mega sej. Og YouTube, vi tre, vi er blevet redbandet for ingenting. Nada. Okay. Jeg er altså... Det var på grund af... Altså, Jeg er ikke rackbandet. nej, du har også købt en ny... Ja, på din gamle. Ja, nemlig. Men det er det sidste gang, jeg køber CSS. Jeg gider ikke. Man bliver hele tiden redbandet for alt muligt. Det gider jeg simpelthen ikke. Jeg har fundet en comment. Lol, lægger den her server ikke bare? Jo, Nej. det er serveren. Jeg er bandet fra den der server. Du er også bare bandet for alle server. Og den her server, den laver. Hey. Der kommer godt nok nogle store FPS-lags lige pludselig. Det kan jeg simpelthen ikke lide. Den her server, den er simpelthen dårlig. Lol, Tissemanden Bob, han har hack på. Om han har. Er der ikke snart nogen, der finder en server? Jeg er på vej ind på den. Og husk, når vi hører ikke sammen Og YOLO Swag har også. Her er Og det er det Daniels bror. VCS. Ej, jeg finder ingen. Jeg er mega... Nå, det er det. Og han er blevet han er også bandet for Call of Duty Black Ops 2 på grund af, som også er sket på mig på min anden bror. Der er en, der har været inde i vores Black Ops 2. De har været inde og hacket det på en eller anden grund, og så er vi blevet bandet derfra. Og her er min bror. Okay, jeg tror, det er only headshot. Det er i hvert fald en AMD. Og det værste ved det hele, det er, at det er en dag siden, jeg var blevet bandet, og jeg ved ikke, hvorfor fanden det er det. Og I kan se, jeg har nogle blommer. Nå ja, du spillede det hele tiden og blev mega sur over folk, de ownede dig. Hvad? Nej. Fordi de brugte hack. Hvad? Ja, Daniel, vi skal ikke spille VCS, jeg gider ikke VCS, det er kedeligt. Jamen, jeg er skudt. Join der. Der er bandet. Vi går ind på Ja, den her jeg synes, du er AM bandet på alt muligt. Hey, hvad med Private Deathmatch? Din Nej, name er ikke koldt. Join. Nej, du owner os jo bare. Ikke en skid, jeg ikke gør. Det er mig, Daniel, det er dig modet for helvede. Okay. Hvis jeg også bare lige kan join den rigtige server. Og så, det kan godt være, at der lige pludselig kommer nogle FPS-lags. Det kan jeg desværre ikke gøre Men noget for. Daniel, når du får serveren op dengang, så
Er ikke rigtigt, at så sætter vi IP'en ind? Jo. Hvad lige? Jeg gider ikke have AK. Er det only headshot? Nej. What? Jo. Jeg nåede ikke. Er det? Hey. Hvad skal det for teams? Okay, så det er meget mod. Okay. Jeg er fandme med på. Gå på det andet hold, dig. Nej! Det er meget mod. Nu kommer jeg gang bare med aimbot. Jeg har altså ikke sounds på, jeg ved ikke med jer. Lol, det er ikke only headshot. Jo, det er. Nej, det er det ikke. Er det ikke? Du skal mig ikke Jeg får ikke fuld skud. Du skal holde et våben til efterrunden. Det er mega underligt. Nu har du fuld skud, ikke? Okay. Jo. Og så der er en lille rush her. Ja. Nej. Altså, det er det, jeg elsker ved Counter-Strike. Jeg har bare sådan hader, at man rigtig... starter med 0 skud. Man starter lige med et magasin. Sådan. Jeg vidste, der er en af jer, der ville komme den vej. Jeg kan ikke finde ud af at ramme med AK. Ramte jeg overhovedet? Ja. Godt eller skidt? For satan! Jeg får ondt endnu dag, YouTube. Det er fordi, jeg ikke kan høre en ski. Jamen, jeg har også taget mine sounds, og jeg aner ikke, hvor du kommer fra. Jeg har også taget mine af. Jeg har lidt, men... Du døde ikke af det. Nej, men... Jeg havde kun et skud tilbage. Eller et skud. Eller et liv. Okay. Jeg har stadig 70. Jeg har stadig 100. Han Det er der noget. spray skal jeg ikke lægge mærke til. Okay. Daniel, du våger på at slå mig. Nu går du væk! Okay, nu gør jeg mig på. Nu kan jeg ikke nok mig. Jeg har så engang Det taget får til vi hack. at se. Ja, jeg har været ude og tage helt på. Daniel, han har hack på. Nå, Gå jeg vil væk sgu med ikke dig! nok dig. Okay, nu. I nakker mig ikke nu. Og det er faktisk meningen, at jeg skal camp, så I skal rush. Det er jo også det, vi gør. Ja, easy. Han er videre til sounds på. Jeg ved det. My sounds. Fuck, der var ikke noget våben der. Nej! Daniel, tag et våben til mig. Hey, jeg skal da ikke tage Okay, et værsgo. våben til dig. Dejligt. Nu får jeg ham. Hvor jeg finde ud af, hvor han er. Venstre. Gider du ikke godt til at gå væk? Noob! Jeg er ikke noob. Okay, jeg tager lidt sounds på. Jeg var ligesom i gang med at nakke en, faktisk. Sådan. Okay, nu gider jeg det ikke, Garo. Terrorist win. YouTube, nu må jeg lige holde lige hurtigt syg. Og så skruer vi helt op for sounden. Og vi dæmper det nok med ved at redigere på det. Det mener du kraftedeme ikke. Du er bare sur. Det er jo meningen, du skal rush. Det er ikke meningen, du skal stå sådan. Det er meningen, at CT skal camp. Venstre. Hvordan kan du lige gøre det der? Jeg ved det virkelig ikke. Du one-hitter Han mig. kommer... Jeg ved Højre. det. Ja, det tænker jeg også. Okay, han kommer venstre, når jeg Ja. har sagt, at han kommer højre. Han er lige. Prøv at se min score. Jeg er meget bedre med AVP, det er du også, Daniel. Lige ved siden. Så gangbanger I mig kraftedeme. Og du kan lide det. Nej, det er fandme nugo. Kan vi ikke finde en, hvor der er AVP? Kan vi ikke finde en bane, der er meget større, så kan jeg i det mindste unge jer? Fuck. Ej. Fuck. Okay.
Okay, du spiller smart, nu tager jeg AK, så ripper jeg dig. Det er en skid. Jeg ripper dig hårdere. Jeg Okay, ripper dig. du skal lige høre, du må ikke skyde, okay Martin? Det er lige meget Daniel. Okay, Han sagde, han kunne rippe mig. det kan noget. Jeg tror, du sagde, du kunne rippe mig, Daniel. Det kan jeg også. Bare vent. Hvor meget håb jeg havde du. 50, tror jeg. Og jeg skulle Og fandme 3 ikke skud. meget. Jeg skulle kun 3 skud på dem. Okay, I prøver lige igen. Jeg har altså ramt dig. Nej. Okay, jeg står over til venstre, så ser jeg på, hvem der vinder. Tænker du også, og der er en, der kommer bagfra. Fuck du. Det der, det er noget. Nej! Okay, jeg stormer. Okay. Jeg venter her. Sig, hvornår du dør. Så skal jeg nok tage ham. Så. Du. Jeg er vist ikke den eneste, der stormer. LOL. Men jeg tror lige, min mobil har ringet, men jeg er ikke sikker. Hallo? Nå, min Okay. mor fandme lige har ringet igen. Nå, ja, 20 sek. Jeg kunne lige høre det på Spectate. Okay, så kan jeg se det. YouTube, så kan jeg lige høre det se på de to. Fjolser! De er bare seje. Ikke rigtig, Daniel. Jeg ved, hvad man YouTube kigger på lige nu. Ej, jeg lægger. Godt lavet. Ja, du ramte os. Fordi jeg ikke lister. Ramte jeg? Ja, Hvor meget håb jeg havde du? 77 eller 79. Jeg havde 1 HP efter det sidste skud. Du ramte mig ikke engang. Hvis jeg får en AK. Skyld på et våben. Okay, jeg vil også gerne have en 4. Her. Okay, så går vi tilbage, og så starter vi. Sådan. Okay, vi ikke starter endnu. Og... er du klar? Ja. Okay. HP. 16. Nej, 18, undskyld. Hov, jeg kom til at smide mit våben. Dø. Fuck, det var godt ramt. Jeg kan Jeg mærke. hele tiden bruger lyddæmper. Det er klamt. Ja, jeg ved ikke, hvorfor jeg altid bruger lyddæmper. Bruger du ikke lyddæmper? Nej. Lige nu gør jeg. Ja, Okay. 100. Det kan sgu da ikke være. Jeg rammer dig flere gange lige i de fede fjæs. Det troede jeg også. Jeg owner det egentlig. Det var godt lavet det der. Ja, det Der var ramte min mors. Men ellers så Okay. ownede jeg dig. Vil du se, du skal lige se en kamp her. Hvordan jeg owner det egentlig. Fuck. HP. 100. Ikke rigtigt. Hallo, Daniel, hvad laver du? Slet ikke rage quit. Ved du hvad? Nu spiller vi noget surf. Nej, Jo, Jo, Surfski 2. nej, okay, alt okay, find en surf. Er du dårlig til det? Ja, jeg kan ikke finde ud af at surfe. HP. Det var ærgerligt. 48. Det må du lære til at Det er leve med. 100, så smadrer jeg dig. Okay, Det er håndpistol. okay. Håndpistol. Kan du Nej, ikke så... finde Eagle? Ja, En only deagle? Skal vi finde en only deagle, eller hvad? Ja. Desværre, der er ikke nogen. jo, der er mega mange. Nej. Det er der faktisk ikke. Der er kun 2. Wow, fuck, så jeg vil lige være reload. Der er kun silver og private deathmatch. Det er de eneste aim ting. Den højst ligesom heller ikke være aim. Jeg fandt en, det var bare det var sådan, jo, Okay. jeg fandt en aim. John.
Vi spiller noget Nej, helt hello. Lol. Var det kompistol? Nej. Nej! Nej. Hvem er John Daniel? Det er... Nå, okay. Okay, vi sidste runde vinder. Vi skal Nej, ikke vi spille. spiller til 3. Vi spiller til 3. Det var godt ramt. One shot, headshot. Det var første. Så vi skal bare ikke spille mere? Okay. Jeg vandt Jo. 3. Det gider du ikke. Okay. 53. Okay, det er 1-1. Så afgørende. Sidste runde vinder. Og så får du mig garanteret bare lige, når du var frem. Boom! Et shot. Ja, yeah, jeg vandt. Vi joiner Cytex. Jeg vandt. Jeg er bedre end Daniel. Nej, men jeg har en her. En Den er... Cytex. Vi kan altid ATV. Tror jeg da. Det kan man ikke. Hallo, jeg har en aim. Og jo, Hvad hedder den? den hedder aimbot. Der er bots med. Okay. Jeg ser lige, om den er god. Bare bliv på den der. Fordi jeg kan lige så godt sige det lige ud. Jeg surfer som om, at jeg har brækket min ene arm. For helvede, Daniel. Jeg bruger only deagle mod ham. Nu har jeg AK også. Der kan jeg overhovedet ikke finde noget at surfe. En gang så kunne jeg en lille smule. Mig og Daniel, vi får min prøve her. Jamen jeg har aldrig lært at kunne surfe ordentligt. Det er der folk, der siger, at du skal bare lige gøre sådan der, og så når jeg gør det, så falder jeg ned i jail. Jeg hvad fanden man skal kalde det. Jeg har lavet en rose ud af en appelsin. Af en anden grund gad den ikke at købe AK til mig. Eller M4, mener jeg. Ej, den skal downloade den app, og det tager noget tid. Jeg kan nu spille på min mobil også. Og jeg kan simpelthen ikke forstå jer. I synes, at BTD5, at det er unødvendigt. Nej! Hvor fanden var du henne? Right beside you. Han Right sagde behind. nej. Aha. Okay, jeg kommer til at købe nattesyn. Nå, nu skruer jeg lige hurtigt ned for min sound igen. Så tager vi lige musik på igen, YouTube. Og så nu er vi i gang igen. Så var jeg i gang med noget. For helvede. Jeg var helt ukoncentreret. Siger du. Jeg har en 3-0 score indtil videre. Daniel, bare han kiggede han ikke rigtig på mig. Var Nej, det? han kiggede ikke mod mig. Jeg var helt seriøst ukoncentreret. Daniel, man slår ikke nogen ihjel, som der er ukoncentreret. Første regel, når man spiller. Man slår ikke folk ihjel, som er ukoncentreret. Ej, jeg gider fandme ikke spille det her. Jeg går ind og ser Netflix. Simpelthen. Bare uden lyd. Fuck et chok. Okay. Nå, 100. Fuck et chok, jeg fik, mand. Det var lidt løg, jeg kunne se noget af det. Jeg kunne ikke se dig. Okay, jeg slukker lige min mic. Jeg vil lige til noget Netflix. Aha. Så jeg venter lige til, at jeg har været inde. Ja, jeg fik din AK. Vil du ind og se lidt Netflix? Nemlig. Nå, vil du ikke spille med? Nej, jeg kan ikke finde noget surf. Vi spiller altså heller ikke surf. Hvad er det så? Helt normalt. Og så vil jeg fandme gerne være med. Det owner jeg garanteret til, tror jeg. Så er du på mit team. Okay. Er det bange for, at det dør? Ej, jeg ville altså kunne have på AVP. Kan man godt få AVP'en på serveren? Det Det prøver vi ikke. Hvad går I efter? AK en 4?
Ja. Det er sådan... Ej, kan vi ikke få den her map? Det er jo helt normalt. Det er et lortemap. Det er du også. Nemlig. Ej, det er ikke sådan. Men det er udråbstegn, den er. Er det ikke sådan noget? Nej! Kan man ikke RTV? Nej. Det er en god bane. Nej, jeg hader det her. Ja, jeg går OP mode. Han går altid af. Ja, og så den her gang så går han B. Kig tunnel. Hvad det er. Han er her. Så skyd ham. Jamen, han gik væk. Han gik rundt om et hjørne. Jeg så ham ikke. Ordentligt. Han er ikke at skyde ham. Kan man egentlig ikke gå op i det der tempel? Nej, øv. Han er A. Er han? Ja. Jeg er B. Nu skal jeg ligesom ikke sige, hvor fanden du er. Nå, han er hernede. Han er her bag. Han er dernede. Sådan. En hurtig stormer rundt med digget. Jeg er frisk. Okay, det er jeg også. Det er også. Hvorfor skælver jorden? Kan man godt så? Nej, jeg troede bare, man kunne. Hvor er Daniel henne? Oh fuck, jeg holdt Hvad? til. Bare rolig, jeg nødskubber den. Nå, du har ramt Ramte mig mig. nærmest lige i benet. Du har ramt mig ikke engang, ikke? Det er det fede ved det hele. Okay, nu har jeg en AWP, nu dør jeg. Ha! Nu er jeg helt vildt bange. Og nu har jeg også en AWP. Det er jeg også. Okay, så vi alle har AWP. Ja. Er du med på, at vi skal have AWP hver runde? Vi må kun have sniperrifler. Og ja, kun sniperrifler og kniv. Ja, han har. Jeg er vant til at quickscope i Call of Duty, så jeg kommer til at skifte mit våben for hurtigt. Ej, Daniel han er hacker, når det gælder AWP. du havde ham lige sigtekornet. Ja. Jeg kan altså ikke få nogen rifler, jeg kan kun den der få den der under scout. Men så bliver du nødt til at bruge kniv. Nej. Jo, du må kun bruge... Dommeren bruger digget. Nej, vi må, hvis man ikke har råd til, så bliver man nødt til at gå med knife. Okay, jeg rusher. Hack. Fuck den der, den sad. Nej, mit skud var sgu lige i hovedet af dig. Nej, du skød Rema Twist af. Nu går jeg... Ja, den her. Jeg er brug med scout. Ja, det er sniper. Den der må du altså ikke gå. Den er Det er en assault-riffel. Den sigter stadigvæk. Det må du ikke bruge. Hallo, han snyder. Han Det bruger er en... en riffel. Nej, det er det jo så faktisk ikke. Du må ikke bruge den der. Jo. Nej, det er sådan nærmest... Hallo, du må ikke bruge den der. Okay, så går jeg kniv. Du er nødt til at gå kniv. Seriøst, du er scout. Ej, det der du er hack. Jeg er bare syg ud med scout. Det skal vi ved. Ej, han quickscope eller ikke, han hardscope. Ej, må jeg ikke gå diggle? Jeg må ikke gå lock. Må jeg gå Jo, lock? du må, Køb scout. du må skyde med klokken 1 skud per 20 sekund. Seriøst. Sådan er regler. Det er bare fordi, ellers så får jeg bare nogle kills. Din hardscoper. Din hardscoper, så forstår jeg sgu da Hallo, godt. du må ikke skyde så mange skud. Jeg så kan jo ikke engang slå dig ihjel, den skader så fucker lidt. Hallo? Hvad fanden kan jeg gøre? Hvis jeg ikke engang må skyde med det Nu våben. er det only... for hos os er det TMP, hos dig er det en Uzi. Der må vi kun bruge. Nej, jeg bruger only scout. Det ved jeg også. Det var så Jeg bruger TMP. Ja, det må du også gerne. Jeg under dig alligevel. Hvad er en TMP? Det er B31. Ja. Eller det er faktisk en Skamit maskinpistol.
Det er Kan du det, de kalder så den. sige, om den skyder hurtigt eller langsomt? Hurtigt. It's the moment tonight is the moment. Nå, den der. Okay. Nej, jeg gider nemlig ikke, for udsigten er så lort. Nej. Okay, så tager vi UMP. Nej, scout. UMP. Scout. Havde du valgt sidste runde, nu vælger vi scout. Nemlig. Martin han har valgt scout, næste runde tager min tur til at vælge. Jeg kan ikke nå at købe noget andet. Jamen, så må du bare bruge kniv. Nej. Ja, du følger ikke engang dine egne regler. Fuck, det er klamt af dig. Jeg no-skubber. Det gør jeg også. Du er så færdig. Nej. Var det der no-scope? Ja, så er ikke rigtigt. Så Nej, det også det var for mig. han no-scope ikke. Daniel, Okay, hvad skal Jo. du? du igen? Jeg er no-skubber, jeg er Kom, crotch. ikke nok mig, jeg skal lige hurtigt gøre noget. I må ikke bevæge jer. Jeg ikke kører ved alligevel. Vi må ikke bevæge os. Hallo. Jeg Vi må er ikke. skubbet Vi må- fucking ikke. Vi må ikke bevæge Jeg os. er no-skubbet. Vi må ikke bevæge os. Jeg er no-skubbet stadigvæk. Du bevæger dig. Jeg er no-skubbet stadigvæk. Du bevæger dig. Nej, gør jeg. Det gjorde vi lige. Jeg er no-skubbet stadigvæk. Ja. Jeg er no-skubbet, helt ærligt. Han kommer nu. Nej, jeg kommer ikke. Jeg står i mit spawn. Jamen, han rusher dig. Han kommer med et eller andet, en eller anden handgun-agtigt eller andet. Nej, jeg skyder bare de der barrels for helvede. Slap af, Martin. Politimand. Nemlig. Daniel, vidste du godt, jeg er blevet udnævnt til politimand? Som en Okay, nu er jeg handicappet klar. politimand. Okay. Scout only no-scope. Okay, det Det var kan, med. jeg kan altså ikke stole på... Og hov, det er no-scope, jeg lader lige her. Kom nu og hjælp. Nej, men jeg vil ikke gank. Du kan jo bare rush. Du har et problem nu, Daniel. Ja. Var det scope? Mm. Se på Igen. Daniel. Okay. Jeg siger også igen. Vi skal købe UAG. Hvad skal vi købe? AUG. Og Hos dig er det, hos dig er det den der anden dims der. Hvis I ikke kan købe det, så skal I bruge knife. AUG, hvad? Okay, det er B, og så hvad for en? 4. 4. 4 og 4. Nå, den... Hvad? Ja. Nå. Ja. Nå. Jeg skal lige høre det ud at spise. Så kan jeg lige høre det på Spectator, så kan jeg lige høre det se på jer. Okay, only scout. Ja. Nå, Okay. 20 sek. Er du med på only scout? Ja. Og jeg No- YouTube... no- ja, only no-scope. YouTube, warm-up er lige kom den. Kig i, hvor han går hen. Han er så kun kigge. Warm up. Vil du ikke være sød og gå? Please, warm up, go. Please. Okay, han går ikke den vej, vi plejer. Han går ind i en dør til venstre. Okay, han går ud i næste runde. Han har Deagle. Seriøst. Okay, jeg går ned til mit misset overhovedet liv. Hallo, hvor er du? Hallo? Jeg vil bare lige hurtigt ramme dig en gang. Hvorfor? Har jeg ramt dig? Ja, du har ramt mig. Jeg har 62 HP. Ej, det er nu det der. Du havde ikke engang sagt, at du var gået i gang. Ja. Skal jeg sige, hvorfor jeg er så god til no-scope? Hvorfor? Jeg har en plet på min skærm med lærertyggegummi. Seriøst? Mhm. Jeg kender en anden bug, der også er. Ja, man skal bare bruge console. Hvis vi får console, så kan vi få et sigtekorn på vores scout. Hvordan? Det er, man tager et V, og så trækker man det nærmest ud, men holder stadig, så trykker man Q. Og så kommer sådan et sigtekorn, så kommer sådan en firkantet boks, inden hvor sigtekorn er. Hvad trykker man? Altså lige snart først så har du console, så skriver du bare et andet. Et bogstav eller andet. Og så trækker du over. Og så prøver nærmest og så trække det ud på dit spil. Så trykker du exceed, mens du holder det inde på dit spil, og så kommer der sådan en boks. Okay, det er stadig scout, ikke? Ja. Jeg har lidt for fornemmelsen af, at du scoper. Jeg skubber ikke.
Du kan selv spørge min søster, hun står lige bag mig. Daniels søster skubber Daniel. Jeg sigter ikke, vel? Nej, sig selv. Ja, hun sagde ingenting. Okay, prøv at se, du kan selv lige snakke med hende. Er det ikke rigtigt, jeg ikke sigter? Nej! Jeg sigter ikke, vel? Nej! Jeg har godt. Hun holder bare med dig. Jeg sigter ikke. Ja, det er mit lærtyggummi. Og Laura, Jamen, hvor så langt er har det du jo- stået bag mig? Hvor er du henne? Hvad? Okay, ja. Er det? Du er ikke deroppe ved broen. Altså, jeg så dig ikke sidst, hvor jeg var der. Fuck. Og det er første gang, du får mig indtil videre. Du ramte mig engang. Jeg har prøvet dig en gang før. Med scout. Og den næste runde, så er du taget med på AK. Og så er det en 4-1 for dig. Ja. Eller skal du bare forblive scout? Efter den her runde, så tager vi en 4 alt det der. Det var skub. Det var ikke scope. Jo. Først Det der var. jeg skyde, det var scope. Og der ramte du ikke. Det var ikke der, hvor jeg ramte. Nej. Jeg sagde også, der ramte du heller ikke. Nej, men næste skud, det var ikke scope. Du har stadig det der lærer et eller andet. Lærtyggummi. Ja, det er sådan noget. Det har jeg ikke. Det er lidt ligesom scope. Når jeg for fanden, så må jeg gerne scope. Ja. Det værste er faktisk no scope alligevel. HP. 100. Jeg havde 1. Okay, AK. Og man må gerne bruge granater, ikke? Man må kun bruge én flashbang og en granat. Er du med på det? Ja, måske. Prøv den. Du er også heldig, du kan stå i sådan mørket. Du kan ikke bruge det der. Nej, jeg kommer til at trykke forkert, når jeg skal trykke på B. Kommer jeg til at trykke på N nogle gange. Med X, der drejer jeg rundt. Det gør jeg ikke, der kan jeg trykke på Go og alt sådan. Prøv at kigge på mig. Jeg kommer lige over til dig. Ikke noget. Prøv at se her. Er du klar? Prøv at jeg vil lige vælte dem her. Haha. Lol. Væk. Er vi gået i gang? Lad, du kan ikke ramme. Okay, AVP. Hold nu kæft, Laura. Nå, men du er pisse irriterende. Hun lyder lidt ligesom min lillebror. Skal du ikke snart hjem, jo? 16. Ja, jeg må også gerne sigte. Hvor helvede er du henne? Ja. Lol, var det no-scope? Nej. Jeg kan overhovedet ikke no-scope med MVP, uden at Det kan have jeg. det der bug. Skal vi prøve en no-scope rundt? Okay. Men jeg er så dårlig til at no-scope, når det gælder MVP. Fordi at den MVP, altså jeg croucher, altså når jeg no-scoper med en MVP, fordi og så rammer jeg mere præcis. Det var det. Jeg stod der nærmest nede på benene. Den sad. Fordi når jeg skyder, så tager jeg lige Q, lige når jeg har skudt, for at se, hvor jeg egentlig ramte. Og for mig, så så det ud, som om jeg ramte med ved benene. Og nok fordi du crouchede, så røg den lidt op.
Tror han ikke nok, Marcelina har skrevet. Måske spørger hun, om I skal være kærester. Hvis hun spørger om det, så Spørg Ja. om hvad? om I skal være kærester. Nej, hun spurgte, hej, hvorfor har du ringet? Spørg hende dog. Nå ja, det var no Stadig nu. Ah, Har jeg ramt? ja. Ej, det er noobet. Du sagde ikke, vi må bruge nate. Det sagde jeg. Ikke den her rundt, det var i den anden. Ja, undskyld, jeg trykker forkert. Undskyld, jeg trykker forkert. Nej, sig nu, hvad du føler for hende. Kom nu, Daniel. Sig så, hvad du føler for hende. Det ved hun godt. Jamen, så spørg om vi skal komme sammen. Ah, Er det stadig uden no-scope? det gætter jeg på. Lige over hovedet. Og så hvis nu røg lidt anderledes sendt. Jamen, jeg spørger om vi skal komme sammen. Hvorfor? Har du addet hende på Skype? Nej. Jeg tør ikke. Tør du ikke? Nej, hvis du spørger om det, hvorfor har du addet mig? Så tror hun også, jeg kan lide hende. Jeg kan ikke lide hende. Hun er mærkelig. Det er altså no-scope. Nej, Ja. det er scope, hedder det. Er det? Epic Slash. Ej, så stok. Jeg kan ikke bevæge mig. Fuck, du har også set, at jeg faldet ned. Det var No-scope. Det var scope. Det var Nej, jeg no-scope. glemmer altid dit fucking klisterlort. Men spørg mig ikke. Nu kan du ikke spørge mig, hvis jeg kommer. Nej, jeg tør ikke. Jeg er generet. Okay, skal jeg også gøre det for dig? Nej. Hvorfor? Bare add hende. Ja, og så skal jeg spørge for dig. Så bare begynde at skrive med hende og sige... Okay, jeg skriver det bare. Ja, du skal spørge. Skal jeg spørge hende om, hvad du godt kan lide, om hun godt kan lide dig, eller hvad? Ja, spørg hende, om hun godt kan lide mig. Fuck. Jeg har ramt. Er du ramt? No scope. Ja. Okay. Okay, skal jeg adde hende alt det der? Okay, jeg logger ud af serveren så. Nej. Jo. Okay. Okay. Nu skal vi i gang med operation dating. Hvad fuck sker der med det der, mand? Det ved jeg ikke. Er det, men jeg kan godt se hendes billede. Er det hende der er til venstre, til højre eller i midten? Det er et dårligt billede af hende der. Ja, men hvem er det? Der er Det er hende i midten. Okay, hun er da ikke helt grim. Hej. Jeg sender lige hurtigt et link over Facebook. Okay, jeg har addet hende. Jeg håber, hun tager imod det. Okay, jeg går lige og ser. Er hun ikke særlig gammel på det billede der? 13. Er hun 13 lige nu? Ja. Wow, og hvor gammel er du? 12. Nå, hun er lige noget for dig, var. Er hun ikke pæn nok? Jo. Og hun er sådan cirka den samme højde som dig. Så det passer rimelig godt. Hold nu kæft! Ej, hun er fin. Hun er fin nok. Hun er sådan en lille primadonna. Ej. Og hun er fin nok for dig. Laura. Nej. Søren. Oliver Mikkelsen. Nej. Hvem er det?
Altså, jeg vil ikke sige, hun er lækker, fordi at hun kan nok, du kan nok bedre lide hende. Hun er pæn, men... altså, jeg har set nogen, der er pænere. Så prøv at se hende her. Altså, jeg siger bare, at hun er nok med din smag. Kan du godt lide dem der har lidt lyst hår? Prøv at se hende der. Sagde du, at hun var 13? Mm. Ej, hun er altså ikke på nogen, hun ser ikke så gammel ud. Prøv at se det, jeg har sendt. Jeg har lige sendt en. Åh. Er hun ikke lækker? Jo. Det er en, jeg også har lidt med. For helvede. Det ser bare ud som om, de ikke er så gamle. Hun er 14, hende her. Seriøst. Mm. Hun ser fandme ikke sådan ud. Ikke for noget, men... Hvad hedder du på Facebook? Nej, du skal ikke se mig. Det er et grimt billede, jeg har. Jeg er ligeglad. Martin hvad? Petersen. Eller Ligård Petersen. Det er vist. Hvordan står hun til Ligård? Ligaard. Ligård. Mellemrum. Så er P. Altså, det var dengang, jeg fik sat hår første gang. Jeg er blevet lidt pænere. Er du ven med Morten og en, der hedder Amalie Borup? Ja, uheldigvis. Hende er Amalie, var det ved... Amalie... Jeg mener, det var hende sådan ved... Hende kender jeg. Er hun ikke rimelig gammel? Er hun ikke, Er hun ikke 14 eller sådan noget? Ja. Okay, det var hende, der spurgte, om vi skulle have kærester engang. Jeg har også været kærester med hende. Mhm. Det var Morten, der prøvede at få os sammen. Du var frisk den 25. oktober. Nemlig. Ej, jeg skal egentlig også snart have nogle nye billeder ind. Jeg ved ikke, hvorfor jeg ikke ved billeder. Og det var der, hvor vi vandt sølv til håndbold. Ej, mand. Mit hår sad af lort der. Og det var en af små, jeg spillede med. Men ej, jeg var god dengang. Jeg er blevet meget bedre. Hey, kan du ikke lige adde mig, så kan jeg også se dig. Nå, det Nej, så. Daniel, det har du også der. Kan jeg lige på dig. Jeg ved ikke, om jeg har noget profilbillede. Bulo. Der også. Altså, det er meget sjovt. Wow, du har mange billeder. Men det er et sjovt efternavn, du egentlig har. Mm. Hvad med den pige, der er der? Hvorhenne? Inde ved dine billeder. På anden række. Nummer 2. Det er en, der kunne lide mig engang. Kunne du også lide hende? Så hun har tagget mig på en af sine billeder. Der er godt nok mange piger. Ej, hende hun er klam. Også en lille trøje. Det er lige før dit skolebillede. Lad os lige se dit skolebillede. Hvor er du henne? Hvor er mit skolebillede? Daniel. Du sidder allerforrest. Du er ikke så høj i forhold til de andre. Du sidder nemlig forrest. Så... Ja, det er fordi jeg sidder nede, de andre står op. Ja, men plejer det ikke være de højeste, der står op på solene? Jo. Og så kommer dem, der er lidt lavere, så står de på en række, og så står du sådan. Det er så også 2011, ikke? Er det? Ja. Okay, så er du rimelig høj egentlig. Du havde Jeg kan sådan... godt se, ham der sidder til højre for mig, vi har næsten samme trøje. Ja. Det lagde jeg også sådan lidt mærke til. Når I... Nå, lille mors lille dreng. Nej, mors lille Hvad dreng. for et billede? Det er en, hvor du står sammen med din mor. Du har sådan en Puma-trøje på. Lige ved siden af sådan sort-hvid. Puma. Hvor? Du har sådan en blå trøje. Det er længere nede. Det er omkring fest. Og så noget fodbold et eller andet. Og jeg kan se, at du har fået nogle fodboldmedaljer. Mm. Nej, du skal også have slips på. Ja.
Jeg har aldrig nogensinde haft slips på. Har du ikke? Nu er jeg venner med Martin. Og skal jeg også lige finde din lille røde Simon. Han har lige fået... Hey guys. Ja. Ja. Pigen er kommet tilbage. Ej, hvor sej, hvem er det? Nå, det er bare lige ham. Har Simon ikke Facebook? Nå, ja, vi bliver nødt til at sige farvel Hvorfor? til YouTube. På grund af, at jeg skal til at gå igen. Og det var bare sådan, så YouTube ikke keder sig. Hey, du ved godt, at Katja, der hedder Katja. Vi ses YouTube. Vi ses.